Jeg har inviteret mig her hjem i din sofa. Ja. Og jeg er jo kommet i det her kontor, fordi du har lavet sessioner, eller jeg har fået sessioner hos dig, i forbindelse med udviklingen af mit online-produkt, Visual Masterclass. Og jeg har spurgt til den her sofa, og du bruger den ikke så tit. Så derfor så tænkte jeg, at jeg skulle sidde her sammen med dig. Det er helt perfekt. Det kan vi også få den brugt. Ja, det er det. Ja. Men du hedder jo Dorte Lytje. Det gør jeg. Og har du lyst til lige sådan at fortælle lidt om dig selv, til dem, der ikke skulle kende dig? Ja, Dorte Lytje. Og jeg har kontor her. Det er egentlig ikke så tit, jeg er her. Jeg har jo nogle live mentorforløb, hvor det er 1-til-1, hvor jeg hjælper primært kvinder med at udvikle deres forretning. Tage dem til next level, eller udvikle et eller andet inden for dem. Og så lever jeg jo egentlig mest af at lave online-kurser. Og dem nyder jeg at sidde og lave derhjemme, og connecte med de mennesker, der er på online. Ja. Så primært derhjemme, og ellers så over på kontoret. Og det er i Aarhus, det foregår. Ja, det er Aarhus. Ja. Rigskov. Ja. Og du er også blogger, og der startede du med Den Gode Diva-blog. Den Gode Diva-blog, ja. Som egentlig startede som en Facebook-side. Ja. Eller egentlig som en energi af den her diva-energi, som var for mig noget med at træde op på de høje hæle og turde stå ved at være den kvinde, man er. Det var den rejse, jeg selv havde brug for at træde ind i, med og uden høje hæle, men at finde den side frem i mig selv. Og det var der mange kvinder, der var med på. Ja. Og derfor så den her Facebook-side, der voksede ret hurtigt, blev til en blog. Okay, så først så lavede du faktisk en Facebook-side? Ja, simpelthen ud fra sådan en energi, og det der var bare det, vi mødtes i mig og så de andre kvinder. Og så kunne jeg mærke, at jeg fik behov for at skrive mere, for det første, end de der lidt kortere. Og så havde jeg brug for, at det blev der. Ja. Og derfor gav det mening at bygge en blog op, fordi så bliver det ved med at være der, og på min egen platform. Og så i samme periode finder jeg ud af, hey, wait a minute, der er nogen, der lever af det her. Ikke så mange i Danmark, men det er der. Og der er i det hele taget nogle muligheder for at tjene penge på det. Så det satte jeg mig for at undersøge, imens jeg byggede bloggen op. Okay, spændende. Så den rejse, altså den jeg laver med min nummer 2 er det godt nok, online workshop omkring. Og den erfaring deler jeg, ikke? Og have nogle eksperter ind. Så du laver, som nogle af de første herhjemme faktisk, en Facebook-side med Diva-blog, og sådan, skriver, kaldte du den Diva? Hvad kaldte du den? Den hedder Diva Power. Diva Power, ja. Fedt. Og det er faktisk først for nylig, jeg kunne få lov at ændre det, for jeg havde sådan træt, men jeg kunne ikke ændre siden på Facebook først for nylig. Og jeg vil jo gerne have en taget Diva-blog, fordi det er egentlig det. Men det var fordi, det var den der power. Og det bliver så forkert på dansk, at sige. Så derfor så var det bare det ord, der var bedst at bruge. Men det er hele det omkring som kvinde at turde stå ved sig selv og turde være kvinde i det. Det er ligesom det, der var omdrejningspunktet. Ja. Og så en ret, i hvert fald i nogle af mine indlæg, hovedløs ærlig tilgang til det, som stadig står derinde. Så man ligesom kan følge min rejse. Ja. Spændende. Jeg er faktisk lidt klar, at det startede med en Facebook-side. Det synes jeg er meget interessant. Ja. Også i forhold til folk i dag, der bygger forretninger, hvor man siger, når man skal have dit og dat og alt sådan noget, men man kan faktisk godt starte med en Facebook-side. Ja. Altså der er nogle andre muligheder i dag, eller nogle andre begrænsninger på Facebook i dag. Ja, jeg hjælper mange i gang, og jeg kan godt se, at det er sværere at starte på Facebook i dag, fordi det koster penge. Det gjorde det ikke. Der var ikke så mange sider på det tidspunkt. Så min første online workshop handlede om at få succes på Facebook med en side, og de ting, jeg snakker om der, er ikke relevante længere. Så det fortæller noget om, altså det produkt, der er for lang tid siden lukket ned, fordi det er simpelthen et helt andet game. Ja, men det fortæller også noget om, hvorfor det er så vigtigt at holde sig opdateret på de sociale medier. Ja, det er fordi det er ikke det, du lærte for 3 år siden. Det er ikke nødvendigvis relevant i dag. Men det, som jeg fik fat i ret hurtigt heldigvis på den gang med Facebook-workshoppen, som stadig er gældende, som er den røde tråd i både det, og så mit bloggingprodukt og mit nuværende Feminine Business online workshop, det er mindsetet. Altså hvis du har mindsetet på plads, så kan du egentlig flygte til de forskellige platforme. Så det var det, jeg havde fat i. Det er det, der stadig er gældende, kan man sige, hvis man skulle have fat i noget i den workshop. Men det er sådan tekniske, det er jo langt fra og sådan vil det jo være. Ikke? Altså vi er nødt til at indstille os på, at de forandrer sig. Der er nogle andre, der lige pludselig ændrer spillet,
Og så står man der. Og det er blandt andet derfor, jeg fortsætter for, at man også bygger sin egen portal op via en blog for eksempel. Fordi det har du altså selv. Det er dit eget materiale, ikke? Ja. Så det du anbefaler, man bruger de sociale medier til, det er at skabe trafik til sin egen blog eller sin egen side. Det er at skabe synlighed og bruge synlighed, som du laver, ikke? Ja. Omkring det, som man har, og trække trafik ind. Ja, og få spredt det i de netværk, det er de sociale medier jo super gode til. Ja. Men det var faktisk fordi, jeg læste jeg læser faktisk ikke bøger, jeg har dem, og læser bagsiden. Og så læste jeg bagsiden på den, der hedder De 4 leveregler. og der stod så, nej, det var fordi, jeg læste noget om den her bog, jeg havde den ikke engang på det tidspunkt. Og der læser jeg, at den her mand, der har skrevet den, og der har skrevet om de 4 leveregler, at han falder af hesten flere gange om dagen. Ikke bogstaveligt talt, men mentalt falder han af hesten flere gange om dagen, og det har han rejser sig ved af de 4 leveregler. Så jeg tænker, okay, han burde jo om nogen have lidt præstationsangst på det her med, at det er nemt, det er 4 regler, what's the problem? Altså, lever du så ikke et perfekt liv? Og han siger, nej, det gør jeg ikke, men jeg bruger dem til at rejse mig ved. Ja, lige præcis. Og det var det, der fik mig til at tænke, jamen så kan jeg jo godt, fordi det virker jo, det er det her, jeg rejser mig ved selv hele tiden. Hvis jeg har en udfordring i min business, så bruger jeg de værktøjer, som er dem, jeg giver videre til andre. Ja. Så det er jo ikke noget med, man tager det, så kører det bare derudad, men man har værktøjer til at håndtere modgangen. Præcis. Ikke? Altså en gang, der troede jeg også, at jeg ikke kunne gøre noget, før jeg ligesom var i mål. Altså præcis. At være perfekt, ikke? Lige præcis. Og nu har jeg forstået, at vi underviser, eller vi arbejder med mennesker, og prøver at lære dem nogle af de ting, som vi selv har kæmpet med, og stadig kæmper med, ikke? Fordi det er der, vi har erfaringen, ikke? Ja. Og så turde jeg tænke, når man går op ad trappen, jeg behøver ikke at stå deroppe, før jeg kan hjælpe nogen dertil. Nej, jeg skal bare være nogle trin foran. Ja, og så kan vi lige så stille følges. Ja. Hvor ser du, at selvstændige har den største udfordring, når det handler om det at markedsføre sig, både som med skrift, men også visuelt? Min målgruppe har faktisk typisk en indre barriere. Ja. Man kan sige det også sådan karikeret, men hvis det så bliver hvis ikke det kommer på plads, så bliver det for upersonligt, og så bliver det ofte meget visuelt rodet. Ja. Meget snørklet, mange ting på et sted, alt for mange informationer, hvor hvis det står rent, det visuelle, så vil det tale, som du også siger, meget tydeligere. Ja. Så man vil for meget med for mange ord, så det faktisk bliver til en masse af forvirring og forskellige skrifttyper og farver og så det trænger til at blive strammet op, kan man sige, og budskabet at blive strammet op i fonte og farver og billeder også, altså fotografier. Ja. Det er jo en omkostning at gå ud og få taget professionelle fotos, men det synes jeg faktisk er nødvendigt. I hvert fald at få taget. De behøver jo ikke være professionelle, bare det ligner det. Og der synes jeg, at man skal få taget nogen, der afspejler personlighed. Ja. Og gerne i nogle forskellige sammenhænge. Ikke? Udtrykt det brand, man står for. Ja, og der er det vigtigt at vælge en fotograf, hvor man er tryg i øjnene. Fordi jeg har også blevet få taget billeder af flere forskellige, og jeg kan tydeligt se, og de billeder folk bedst kan lide, det er dem, hvor jeg har fået dem taget af nogen, jeg er tryg ved. Yeah. Det kan man simpelthen se. Så kan det andet være teknisk set bedre og flottere, og jeg ser måske bedre ud, men det er de andre, man kan mærke mig på, og det må være et eller andet, det ved du sikkert noget om, men der er et eller andet i øjnene, der gør, at man slapper af. Altså. Det er simpelthen noget med at føle sig tryg. Og jeg laver mange sådan hurtige fotosessioner, men jeg laver også lange fotosessioner, hvor jeg har god tid med folk, og bruger det også, hvor jeg har samtaler med dem inden. Ja. Og det er helt vildt vigtigt, at der er en tillid til, at den fotograf, man er sammen med, kan det virkelig. Og jeg tænker også, når man fotograferer, så at få arbejdet med det med at være, altså med sit frygt for at blive set, er helt essentielt. Ja. Ikke? Og hvis det er en fotograf, det kan få en derhen, hvor man er sig selv, altså virkelig kommer ind og får fat i sig selv, frem for at være herude i, hvordan nogle andre ser mig, til at være inde i mig selv og kigge ud, ikke? Så er det kan blive virkelig stærkt at få det der helt stærke blik i billedet.
som kan simpelthen sælge meget mere end rigtig mange ord, ikke? Meget mere. Ja. Og så er der en masse ting omkring, hvad for noget tøj man har på, og føler man sig tryg i det, man har på, ikke? Altså, man skal ikke tænke over at se godt ud, hvis man har et ubehageligt tøj, man har på, vel? Altså, der er sådan en masse ting, man kan gøre yderligere. Og det har faktisk været en del af min proces. Ja. Og også i min proces ud at tage billeder af mig selv, altså sådan kan jeg se. Og det er igen de diva-trin, jeg tror det. Og han var inde, der var fotograf, og vi tog ret vilde billeder, og det er ikke dem alle sammen, der er på nettet, lad mig sige det på den måde. Så vi tog faktisk over på D'Angleterre og bookede en suite, og så og lavede boudoir-billeder. Og den proces var mega fed for mig, fordi det var hende og mig, og det var trygt, men det gav mig noget, at hun så mig, når jeg så bagefter, gud, altså, er det sådan, du ser mig, og gud, jeg vil egentlig godt se det vinkel, er det ikke så slemt? Altså, så det var med til at komme derud bagefter, og kigge ind og se, altså, hold da op, altså, det kan du da godt gå ud med det, ikke? Men det er lidt fedt at få taget billeder ind imellem. Ja, det er altså, jeg møder sådan mange i mit, altså, jeg laver også, skolefotos i perioder. Ja. Og der møder jeg mange, som kommer hen til mig og siger, jeg kan ikke lide det fotograferet. Det bliver altid helt vildt grimt. Og så bruger jeg lidt ekstra tid på den. Ja. Og så får de, og det er jo kort tid, men så får de bare en helt anden oplevelse, fordi at det er det der med, at de skal snakke om noget at de skal tænke på noget helt andet. Man skal ligesom tale med dem om noget helt andet, end det at blive fotograferet, ikke? Jo. Så det handler om, som du siger, at få den der tryghed og den connection, ikke? Mellem, og det som, da du var i Circle her med mig live den dag, hvor du laver øvelsen med, at de skal tale med noget, de er glade for. Ja. Den her øvelse med, at de kommer ind i sig selv og glemmer lidt, at de skal vurderes. Altså at føle sig vurderet og have den her dommer kørende samtidig med. Og så den der mildhed, de så på sig selv bagefter, var jeg blev så rørt over det også. Det er simpelthen. Jeg var helt rørt over det. Det var så fint. Ja. Og så det er en kombination af at nå ind i det sted i sig selv, og så bagefter se sig selv med så milde øjne. Ej, det er sød ud, når jeg snakker om min hund, eller hvad det nu var, ikke? Altså, det var så fantastisk. Ja, det var det nemlig. Ja, det var, så det kan godt give noget dynamik. Ja, det kan nemlig. Og ikke være så hård ved sig selv. Ja. Når man dømmer de her selfies og de her billeder, man får taget. Og det er jo igen mindset faktisk. Altså det var meget skægt, du sagde det der og satte ord på det, fordi det er jo i virkeligheden også at komme ind i et mindset, hvor man ikke bedømmer sig selv så hårdt, ikke? Det handler det rigtig, rigtig meget.